Hej alle søde læsere. Det her det bliver bare lige et meget kort check-in herfra. Fuck, der jeg sidder lige og er ved at skrive det sidste på min fysikrapport. Men jeg er simpelthen så beæret over alle jeres søde kommentarer og alle jeres søde ord. Og jeg får simpelthen så mange her for tiden, og det er jo helt fantastisk. Og det vil jeg bare takke jer 1000 gange, mange gange for. Rigtig mange gange tak, fordi at I følger med. Det er så fantastisk. Jeg er blevet så glad for at blogge igen, og det er fedt at stadigvæk at være i gang. I løbet af weekenden, der vil der komme en giveaway op på bloggen. Nogle af jer kan måske regne ud, hvad det er. Men jeg synes også, at vi skal deltage. Og hvis I ikke selv kan bruge det, så kan I jo altid nå at bruge det som personlig og rigtig god udgave. Så det var i hvert fald et lille hint. Og jeg håber, I alle sammen har lyst til at deltage. Efter jul og nytår kommer der også til at ske en masse spændende ting på bloggen. Så jeg håber, at I har lyst til at følge med stadigvæk. Til trods for, at det ikke altid er de mest inspirationsfyldte indlæg, jeg lægger op til jer. Men når jeg kæmper med tiden, som jeg jo gør nu, og har en hel masse at se til ud over bloggen, så er det svært at få det hele til at hænge sammen. Men jeg prøver så meget som jeg kan, for jeg vil jo gerne give jer det bedste, og helst ikke noget halvhjertet. Så bare lige et hurtigt check-in, og tusind tak, fordi at I følger med. Det er så sødt af jer. Ha' en fortsat god aften, og glædelig 6. december.